fittest is he who can easily adjust to changes in the natural habitat. True, in the view of animals perhaps, but humans not only adjust to their environment, humans interact, they intervene, and they reconstruct their surroundings. Regnbuen her er et billede på strukturalisternes refleksbue. Den er et billede på deres forståelse af forholdet mellem stimuli og respons. Strukturalisterne forsøger at analysere handling som en proces, der består af adskilte begivenheder i en bestemt rækkefølge. Og den første kalder de stimuli. Det er den eksterne påvirkning, der ligesom fører til, at som individet udsættes for, og som fører til en eller anden form for refleksion, tænkning, en tanke, og de kalder det en idé. Det næste, der sker, er, at stimuli og tanke fører til en eller anden form for handling, som de kalder respons. Ja. Men denne forenklede måde at forstå forholdet mellem stimuli og respons på, var Dewey ikke helt enig med. Med argumentet påvirkning, tænkning og handling er funktionelle elementer i en arbejdsdeling, der tilsammen udgør en helhed, en erfaring. Med dette argument forsøgte Dewey at redefinere refleksbuen som en organisk cirkel. Redefinere! Vi har at gøre med en cirkel, ikke en bue eller et cirkelsegment. Det er mere præcist at kalde cirklen organisk end reflektorisk, fordi den motoriske respons er med til at definere stimuliene, ligesom den sensoriske stimulus bestemmer bevægelsen, forstået som handling. Det er ikke erfaring, når et barn blot stikker sin finger ind i en flamme. Det er erfaring, når bevægelsen bliver forbundet med den smerte, som barnet føler som en konsekvens af sin bevægelse. En mulighed for fortsat fremgang åbnes af det forhold, at ved at lære en handling udvikles metoder, der kan anvendes i andre situationer. Men hvad der er endnu mere vigtigt er, at mennesker kommer i vane med at lære. Man lærer at lære.